Hvad så alle sammen, velkommen til min allerførste Cooking with Inani 7, og i dag skal vi lave noget for tyrestegt kylling. Som I kan se, er vi allerede inde i et køkken, så det eneste vi mangler er bare noget kylling, så lad os by the way, det er ikke racially motivated. Men lad os tage noget Netto-brusen eller hvad end vi kan finde og skaffe os noget chicken, let's get it. Okay, anyways, vi har lige været i Netto det der og skaffet vores kylling, så lad os begynde med vores cooking, yes sir. Ja, hej mom. Hvordan er det egentlig, man laver frityrestegt kylling, som du ved, ligesom du er til det? Jeg har købt kylling, og det er bare normale vinger. Tak, mamma. Hej. Thank you. Hej. Okay, så jeg har lige samlet al min viden sammen, og efter al min års studering af, hvordan man laver frityrestegt kylling, så har jeg så fået den perfekte opskrift til hvordan vi laver noget bang-ass fried chicken, så let's get it. Okay, så det første vi vil gøre i mit tilfælde er, at vi skal varme noget olie op, hvilket vi har her, hvilket er kokosolie. Og imens vi gør det, så seasoner vi noget chicken, så lad os lige få varmet olien op. Yeah. Det kommer jo til at smelte naturligvis, ikke? Så lige mine fingre ned i gryden, jeg elsker når det sker. Så nu sætter vi olien til at varme. Og så mens vi gør det, så tager vi lige en kærlig hånd på kyllingen og giver den noget ordentlig seasoning. Fordi det er jo det vigtigste efterhånden, så let's get it. Inani's vs. chicken. Okay. Vi skal have sådan noget mel, cause vi vil godt have den der crust rundt om. Vi vil godt have den der crispy crust rundt om kyllingen. Så vi skal have sådan noget mel, så vi har noget seasoning. Og jeg ved ikke om I kender mig, men jeg er bare sådan en mand, der tager noget random seasoning og dumper det ned, og så ser vi hvordan det smager til sidst, you know what I mean? Der er fuld Gordon Ramsay herovre, come on. Vi har mel her, en skål her, så skal vi... Så skal vi have noget seasoning. Det her shit er ret godt. Lemon pepper sea salt. Jeg tror aldrig jeg har hørt noget bedre end street food spice, bro. Jeg ved ikke engang hvad. Krydderi til kylling. Krydderi til kylling. Vi går med det black pepper. Vi går med det black pepper. Shit. Jeg vil anbefale, at man vasker hænder, før man begynder at lave sådan noget shit. Men det har jeg jo gjort, så det behøver jeg ikke at stresse over. Jeg har taget lidt for meget hvedemel måske. Det her ikke? Det er det vigtigste. Jeg føler, at den burde have lidt mere farve. Er det bare mig? Men det har taget for meget ved lige. Men det her er ikke det vigtigste. Okay. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Det kan den. Det kunne man godt. Kan I se det her? Yeah, det er shit. Yeah! Jeg skal gøre det med hver evig eneste kyllingstykke. Hvor lang tid tror I, det vil tage? Okay, jeg har alt for meget mel. Jeg vil kunne lave dobbelt så meget kylling med alt det her mel, jeg har. Okay, nu kommer den spændende del. Vi skal til at koge. Vi har alle vores kylling her, som I kan se. Så her har vi vores olie, I kan se. Det kan godt være, man ikke kan se det, men den er varm. Jeg er en lille bitte smule bange måske. Måske. Okay, jeg er måske lidt bitch med. Men det er fint nok. Oj, shit, så er det der. That's why. Derfor er jeg ikke. Folk kan kalde mig bitch mate, I kan sige hvad end. I kan sige hvad jeg har lyst, men jeg så godt det der. I så også godt det der. Okay, jeg kan ikke se en skid. Men jeg regner med, at den er færdig om sådan... ikke så lang tid, you know? Så yeah. Lad os lige kigge på det. Lad os lige tage et kig. Okay, vel lige. Nej, den. Okay, den skal have lidt mere. Den skal have noget mere. Jeg vil smash. Ikke så meget der. Okay, mens vores mad steger, så lad mig lige give jer alle sammen et life lesson. Jeg kigger lige i vinduet imens. Selvom tingene kan være hårde, selvom det føles som om, at vejen den er lang, og den er fuld af huller, som du kan falde ned i, så skal du bare slappe af, fordi at 1 cm ad gangen. Det ser hun også ikke godt. Regnvunder. Det ser lidt mærkeligt ud, regnvunder. Det er ikke lige helt værd forventet. Det er ikke lige helt hvad forventet, men det er fint nok. Lad os lige se. Shit. Nej, det ser lidt godt. Kan se, der kommer det der skin rundt om det der mel. I'm trying to tell ya, man. Bro, jeg skal aldrig gøre det der igen.
grundet et meget varmt GoPro, så skulle jeg lige have en lille commercial break, som jeg lige skulle køle mit GoPro ned. Fordi der er varmt herinde, jeg lader ikke mærke til det. Okay, olien er meget varm. Måske lidt for varm. Vi finder ud af nu. Det har været en lang og hård og svedig, blodig rejse at få lavet den her, at få bekæmpet den her kylling og lavet den her kylling. Og jeg ved egentlig, jamen ved du hvad, selvom jeg har mistet tid, sved, tårer, kropstemperatur. Selvom jeg har mistet alle de her ting, så er jeg bare glad, fordi jeg havde dig med igennem hele tiden. Det er meget emotional og intens det her. Ej, lad os fast over til at lave den her kylling. Jeg skulle have gjort det her med alle sammen. Hvad laver jeg? Lige før jeg tager dem alle sammen og dypper ned i olien en gang, så... Oh my god. Oh, kig til de bomber. Okay, de her tre sidste kyllinger bliver the one, ikke? Oh my god. Jeg skal have en speciel gæst med, og jeg ved ikke, hvem det skal være. Så skriv i kommentarfeltet, hvilken gæst. Det kan være en TikToker, det kan være en influencer, det kan være en sanger. Lige meget hvem der. Skriv i kommentarfeltet, hvem I kunne tænke, at jeg har med til part 2 af Cooking with an Arnie 7, og så får vi det til at ske. Jeg ved ikke, om det bliver kylling, men det gør vi i hvert fald. Bare lige have det i mente, ikke? Det bliver godt der. De skal ikke falde nu. Chef's kiss. Nå! Jeg har lige sagt, de skal ikke falde, eller? Jeg har lige sagt, de skal... Okay, så jeg står lige nu et sted, hvor jeg vil godt putte alle kyllingerne ud på en tallerken, ikke? Som her. Men jeg tænker, at jeg kigger på de her allerede til sidst, og så kigger jeg på de her, og så tænker jeg bare... Jeg vil kan og ønske, de alle sammen så sådan her ud, men ved du hvad? Vi går ikke tilbage. Jeg tror ikke, de her kommer til at være nær så lækre som de her, men ved du hvad? Hvem ved? Man kan bare se, hvordan jeg blev bedre for hver batch, you know what I mean? Jo længere end vi kom, jo bedre blev kyllingen. Okay, nu skal I bare se, jeg har alt kyllingen lige her. Ej, jeg ikke gonna lie, for første gang nogensinde. Det er ikke så dårligt, det kunne være bedre, fordi at, som I ved, så lærte vi nogle ting hen ad vejen. Nogle forbedringer, vi kan lave til næste gang. Med en fed gæst, forhåbentlig, som I skal skrive i kommentaren, hvem I vil have med. Så skal jeg nok sørge for resten. Og så lad os dig ind, og lad os få en taste test. Og så lad os se, hvad alt arbejdet ledte til. Jeg ved, at du ved, at man ikke kan have et godt måltid, uden at have en beverage, en bevy bev her. Min præference er mælk. Gerne mælk, man elsker mælk. By the way, the gains. Så lad os dig ind, lad os starte fra hinanden. Jeg tænker, vi starter fra den, der ser mindst tilberedt ud, til dem, der ser mest tilberedt ud. Så lad os starte med en af dem, der mangler lidt farve. Ingen diskrimination. Nej, lad os bare spise. Det smager sindssygt. Bro. Det smager sindssygt, bro. Det smager sindssygt. Okay. Jeg troede, de kom til at være lidt ass. Jeg troede, de ville være ass, de der mangler lidt. Men det er overhovedet ikke tilfældet. Lad os gå videre til en af dem, der er kugt. Den er ikke. Jeg har haft øjnene på den siden dag 1. Ligesom den der, når man ser en helt dejlig pige, og så man har fuld øjnene på hende. Det er kærlighed i første blik, you know what I mean? Så lad os se, hvad det kan, som min elskede bror drømme siger. Hvorfor smager det så godt? Det smager hjernedød. Det smager sindssygt. Jeg troede, jeg ville være ass. Hele mit liv, jeg har været lort til at lave mad, lige pludselig min mad smager sindssygt. Hvad er det her for noget, Benny? Det smager sindssygt, og jeg har ikke nogen ord, det smager sindssygt. Det smager sindssygt. Jeg kommer ikke til at have så meget at sige, fordi jeg skal være busy med at spise det her. God damn. Det smager crazy. På alt det grund af, at jeg ringede til min mor og spurgte, hvad den her gjorde, hvad jeg skulle gøre. Men på grund af, at jeg har studeret så meget. Jeg har tænkt mig at færdiggøre hele den her tallerken af kylling. Der er ikke noget, der går til spil, det kan jeg love dig for. Så jeg skriver, hvem I vil have som gæst i næste video. Og skriv, hvad I synes om den her video, hvis I kan lide, at jeg vil lave lidt anderledes content, hvor jeg laver lidt mad og sådan noget. Og så ellers, I kan join den her Discord i min bio, hvor I kan være de første til at se announcement, ny video, ny konkurrence, ved at deltage til Israel og så videre og så videre. Så jeg skriver, hvem I vil have med i næste video. Og så husk at subscribe. Jeg kan se, der er mange, der ikke er subscribe. En bror vil sætte meget pris på det. Og så alle sammen have en fantastisk dag, ikke? Så ja, pas på jer selv. I'm gonna save you, girl. I'm gonna save you.
Så ja. No, whoa, whoa, whoa.